God dag alle sammen. Mit navn er Kim 8910, og nu er det endelig blevet tid til, at vi skal prøve at lave en endnu en timelapse-video, hvor jeg bygger noget Lego. Og i første omgang, jeg har den her model, det er den, jeg bygger i dag. Men jeg har også den her Lego Speed Champion-model, men den kommer jeg til at bygge på den. I dag så er det den her, vi bygger. Og kameraet har jeg prøvet at sætte i en lidt anden vinkel for at se, om det dur. Fordi den her, den burde være sådan rimelig nem at bygge, den burde være rimelig hurtig at bygge, så derfor så tænker jeg, at hvis den nu ikke dur, så sker det ikke så meget ved det, at det er den, for den kan godt bruges til sådan en lille en. Men altså, det skulle gerne ende med, at klodserne kommer til at ligge her på bordet, sådan så at alt det kommer til at foregå i jeres synsvinkel, så at sige. Så det prøver vi at se, om det dur, og så så satser jeg på det, og ja, Damiano han sidder herovre, så han skal nok komme og genere en gang imellem, men ja. Det vil jeg forsøge, og så tager vi et lille kig på den, når jeg er færdig med den, ligesom vi har gjort med den sidste video. Så blev jeg færdig med den, og her holder den så. Det er en rallybil, og den hører så under Lego City-serien. Det glemte jeg at sige i starten, men altså dens serienummer, eller hvad man skal kalde det, det er 60113. Hvis der er nogen, der kunne tænke sig at komme ud og få fat i den. Jeg gav omkring 100 kroner for den, og det synes jeg egentlig, det er... Det er lige okay for sådan en model, fordi det er jo ikke en... den hører som sagt til Lego City og er ikke en del af Lego Speed Champions, så derfor så... så er den ikke bygget over en rigtig rallybil. Man kan ikke gå hen til en rallybil i verdensmesterskabet for rally og så sige, det er den er bygget over. Men den har mange ligheder med forskellige rallybiler, specielt ældre rallybiler. Specielt de her lygter her, de har her, den har hernede, minder om noget man har set for ældre rallybiler, eller når rallybiler skal ud og køre sådan rigtig nattetapper. Men altså, til 100 kroner så er det en ganske fin model, og har man bare lige sådan lyst til at sidde og lege med Lego i kort tid, så er det en god model at bygge. Altså den tog ikke vanvittig lang tid at bygge. Jeg har brugt en halv time eller sådan noget på bygden. Og med hensyn til videoen, jeg har kigget lidt på den, og jeg tror det bliver okay.
Men jeg tror til den næste, jeg vil ikke love noget, men jeg tror til den næste, når jeg skal til at bygge det store Lego Speedtium, han ser, der kommer ind i billedet lige nu. Den her. Når jeg skal til at bygge den, så tror jeg, jeg går tilbage til den fra det sidste Lego Speedtium, han ser. Hvor man sådan ser lidt op for dig, fordi en gang imellem så holdt bilen i vejen, eller mine fingre kom i vejen. Og sådan nogle ting, så det tror jeg godt til næste gang, men jeg ved det ikke helt, men jeg håber, I kunne lide videoen, og husk at like og subscribe, hvis I gerne vil se mere af det her. Det vil gøre mig rigtig glad. Jeg synes, det er rigtig sjovt at lave det her Lego, så hvis I også synes, det er sjovt underholdende, at jeg filmer det, jamen, så bliver jeg ved med det. Men mit navn, det er som sagt Kim8910, og I må have det så pænt indtil vi høres nede næste gang. Hej hej.